portrætteret, også Mette Dalgaard, der på en meget, meget fin vis har portrætteret Kim Lundbeck, som er den næste, der skal se. Og vi skal lige igen se en film først, og så kommer Lise begrundelse bagefter. Jeg hedder Kim Lindbæk. Jeg arbejder på Serviceskolen i Odense. Jeg er 45 år gammel. Jeg underviser i samfundsfag historie og kristendom, som vi kalder kulturfag. Jeg også underviser i musik og i matematik. Jeg har primært 9. klasse, som jeg er over 9. A. Jeg har været folkeskolelærer i 15 år. Kan du prøve at fortælle, hvad det betyder? Konsensus. Det vil sige, at man diskuterer en til den ene. Ja, ja. Er det ikke smuk, venner? Ikke? Eleverne har jo en vis skeptisk i forhold til, netop den, altså, den illusion om, at man kan blive enige om noget. Med os. For eksempel så laver han tit bevægelser, bevægelsesaktiviteter udenfor eller indenfor, hvor man ligesom får lidt sjov ind i det, samtidig med, at man lærer noget. Hvor man virkelig sådan kan leve sig ind i det, hvis det er, at man sådan får nogle roller, og så skal man selv spille den rolle som borgmester eller sådan noget, man er med i byrådet eller sådan noget. Og så får vi Lises begrundelse. Der er sindssygt mange dygtige lærere i Danmark, og sindssygt mange dygtige lærere på Serviceskolen, hvor jeg arbejder, og jeg er rigtig glad for mit job. Noget af det, man kan blive imponeret over, når man hører om Kims praksis, det er altså det her med at bevare nysgerrigheden i så vigtigt et fag, som lærergerningen er, og blive ved med at kunne udvikle sin undervisning. Så det er i høj grad det, som ligger bag, at du får denne her pris. Denne her særpris, det er jo Kims entusiasme. Den kan man simpelthen ikke undgå at lægge mærke til. Du havde sendt os en fin video for at uddybe. Ja. Og der kunne vi simpelthen se, at du der lørdag morgen på skolen var i fuld firespring. Ja. Vi var nødt til at se videoen 2 gange simpelthen for at få det hele med, for det gik godt nok stærkt. Tak skal du have, Kim. Tak og tillykke med det.